Hvad gør du nu, Daniel? Ja, jeg går til højre. Det var også meget svært. Nu bliver det svært. Nå, vi går fremad. Du virker meget sikker. Ja, det er også. Har du skrevet kortet af? Ja, vi går til højre. 800 kroner har du. Venstre. Godt. Flot. Du skulle næsten tro, du har prøvet det her før. Vi går til venstre. Vi kan prøve til venstre igen. Du lyder ret overbevist. Hvad med et kort? Det kan ikke friste. Masser af penge har du i hvert fald. Skal vi tage et kort? Det ved jeg ikke. Det er op til dig. Hallo? Ja, men Er der nogen hjemme? Nå, Det skulle du vist. vi prøver at gå til højre, så. Du var vist en lang vej derover. Men pilen vendte dig i den rigtige retning. Du får meget forærende her. Ja, ja. Nej, så. Det manglede måske også bare, vil du sige. Ja. Det kan ikke godt nok. 1.500 kroner. Der var du ikke hurtig nok. Nu skal du være hurtig her. Nej, så går du til venstre. Han er lidt langsom, er han, ikke? Nå, vi prøver igen. Jeg er altså helt nedkørt. Hvor skal vi hen, du? Ja, vi prøver at gå til venstre også. Det var det, du ville have gjort før. Ja. Nej! Er du gal, en kineser? Hvor skal vi hen, du? Ja, vi skal over broen. Juhu, så finder vi ud. Du blev vist... Du blev forsinket lidt undervejs. Ja. Jeg tror ikke, du helt havde regnet med. Men i hvert fald så fandt du ud af labyrinten. Så det du så gør nu...